Hej alle sammen. Vi er fem mennesker her, og vi skal spille Cops and Robbers. Kan I sige hej alle sammen? Hej. Alle sammen, glemmer I så? Hej, Kovatis. Hej. Hej. Hallo. Det går ud på, det er, at der er en mand, som har en kop. Og han har så fem robbere. Fire robbere. Den ene, han hedder Robin. Den anden, han hedder Robinho. Og den tredje hedder... Ronaldo. Robildo. Og så er der Robaldo. og der er en kop, ikke? Han skal sådan sørge for, at de andre ikke stikker af. Og hvis der så er en, der stikker af, så er han sådan rimelig meget dårlig. Så er han dumpet. Yeah. Så derfor så sætter vi Seber til at være ham der, der har et krus i hånden. I stedet for en kop. Nej, jeg forminder det her meget om, da det var, vi lavede julekalender. Tak, nej. Jeg vil gerne takke for, at jeg får lov til at få det privilegie. Sebert! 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 Du fyrer. Okay. Nå, skal vi gå i gang? Ja. Kæft. Okay. Kæft, gælling. Sakke. Skal sgu ikke spole langt over. Vores taktik er, at vi stikker af. Pils god taktik. Fuck, jeg fadede. Og man må ikke smadre stiger. Nej, man må ikke smadre stiger. Det er sgu da også normalt, man må smadre stiger. Hvad? Okay. List, drenge. Ud med sig. Jeg kan ikke se, at du er nu, men hey. Så må man blive derinde. Se på... NEJ! Jeg vil ud! God dreng. Hvorfor kommer jeg altid i den celle, hvor man bliver lukket ud sidst? List! Hallo! Jeg kunne også godt bruge et bad. Ja, du får et bad lige med. Vi skal lige have de andre med. Okay. Fuck, nogle idioter. Nej, lad nu mig. Hvad, man? Ingen fight. Okay, undskyld. Tag det roligt. Det skal aldrig ske igen. Hey, Saki flygter! Hey, han flygtede! Der står en zombie her, skal man ikke spille på pis med? Ej. Ej. Det var en af, hvad hedder det, prisoners, og de var her lidt for længe. Det gør vi også. Vi spiller med GP2. kan man komme ud af sin timeout? Ja, det kan man, hvis man kan være war. Ja, jeg hjælper bare, Saki var ved at flygte. Ja. Var du ved at flygte? Var du det? Ja, det er min bruser. Jeg har aldrig ved at flygte. Kova er min bruser. Undskyld. Jeg vil bare svømme op af min bruser. Peter, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Kom nu, Sebert. Jeg er i fængsel. Skal jeg i karantæne? Ja, du er i karantæne. Det er nok fordi, du er lopper. Som den fugl, du er. Saki, du skal også i bad. Sluk dig. Ah. Jeg har brug for et bad. Heroppe der er mos. Mellem mine tær. Du har... Du lugter færdig. Hallo, du har sgu da ikke tær, du er en fugl. Okay, drenge. Vi har desværre ikke råd til mere vand. Det er for dyrt. Hvorfor lagde det så svømme ud? Jamen, det er den pumpe, kan jeg omløse, og det er faktisk beskidt vand, det er ikke. Lækker. Okay, drenge, den er vej. Vi skal lige... Ja, kom ud til os. Crouch him. Oh, undskyld. Jeg er på vej. Ja, please. Krox, du skal herind. Drenge. Jeg kan ikke lide den celle, der er sådan et forstyrrende billede derinde. Jamen, præcis. Det giver mig voldelig adfærd. Vi har mistet det. Løbet. Ja, det er sandt. Kom, gå på vej. Nej, Sebert! Min hjælper. Åh, det er fandme dejligt. Ved du hvad? Som hjælper, så går du op og har du styr på ham. Kender I noget bedre end at skide? Det er virkelig bare dejligt. Hold, hvor er der ham med beskidt? Jeg er på vej! Kro! Hvad? Saki, luk mig ud! Hvad? Nej! Saki! Saki! Jeg er hjælper. Ja, han er hjælper. Han har fået et højt privilegie. Jeg går ned og holder styr på Crocs. Sebert, må jeg ikke også godt være din anden hjælper? Hej, Crocs. Jeg vil også være din hjælper. Jeg vil ikke være din hjælper. Jeg går ind til Crocs og holder styr på ham. Ja, godt nok. Alt så stort på en creeper. Jeg er på vej, Sebert. Hvor fuck er du henne, mand? Jeg er ikke særlig god til at holde styr på. Nu fik jeg... Hvad, drenge? Det er dit.
Hej. Se dig. Ah! Robertas, luk mig ud! Hvor er du hen? Ovenpå, ovenpå! Han grøks, han skal overvise. Kan jeg overtage Sakis? Jeg vil bare løbe efter ham, ikke også? Stop. Den anden side! Den anden side, Kora! Ja, jeg ved det godt. Kom, vi skal op og hjælpe ham der, du nu. Nej, den anden vej. Ja. Jeg kommer. Hurtigt. Nej. Slap af, Sibbert. Vi gør ikke noget. Vi er venlige. Kom, Crocs. Jeg kommer. God hjælper. Jeg ved det. Mester Kovacis. Ja. De har været en meget rartig dreng. Ja, ja. Vi har hænderne oppe. Ja. Godt. Ja, en. Du er en venner. Igen. Nej, skal jeg nu sættes på plads igen? Ja, det er pisse godt. Jeg skal bare lige skifte sættet. Tak, du skal også ind. Okay. Jeg stadig synes, du ikke. Crocs ind med dig. Hvorfor skal jeg også derind? Du fyrer Crocs. Saki. Ja, det er da, nemlig. Au. No. What's happening here? Jeg falder ned til dig. Jeg går ned til dig frivilligt. Okay, alle her ned. Okay. Nej, alle op. Jeg stiller mig her nede ret. Oh my god. Jeg stiller her ned. Okay, dreng, alle den vej. Sag jeg også dig. Ja, du har en håndtag, så det er okay. Kom ud. Der er ikke nogen håndtag på min tag. Du kan tro det. Ja, kom an. Der er ikke noget håndtag. Kom an, Sag. Jeg må være med det. Nej, så går du ind for mig. Hvorfor skyder I mig? Ja. Fordi... Kom, Crocs. Jeg er en god dreng. Ja, du er en god dreng. Jeg er rigtig. Men det Sag I ikke. Nu er jeg altså fanget igen her. Nej, det er du ikke, for døren er åben. Nej, døren er lukket. Er det? Ja, jeg kan tage det. Nej, jeg bare, jeg har ikke bare... Hej, Dune. Hej, så... Jeg hjælper dig ud! Ved du dør, så kommer du tilbage til et ordentligt sted. Okay, Crocs. Her. Prøv lige igen. Don't hit me, mudder. Gå op og hold styr på dem. Crocs, det betyder, du skal lukke os ud. Ja, jeg ved det godt. Jeg tror, jeg får for meget sukker, dreng. Jeg er Sebers højre hånd. Jeg kunne aldrig finde på... Ja, hvis du har hans højre hånd, ikke? Så ved jeg godt, hvad du laver. Jeg står nede sammen med alle de andre. Nej, du gør ikke. Nej, du gør ikke. Du er fyret. Jamen, Sebers, du skal forstå det på den måde, at... At det var ikke mig. Sebers, det er ikke mig. Det er dig. Ja, pisse godt. Se, hvor du er skizofren, ikke også? Kæft, hvor er du bare simpelthen, ikke? Jeg er ikke der, der vil være selvskværd, jeg lukker mig ud. Og Crocs for den sags skyld. Jeg føler ikke... Ja, jeg var også lidt ud. Jeg føler ikke rigtig, jeg har kontrol over det her med. Nej, det var også fuld af respekt. Prøv, se hvor jeg lægger min fortid. Hvorfor skyder du nu efter mig? Ikke for noget, men jeg tror, at Saki har været rimelig meget over alle bjerge. Ja. Nej, okay, han er... Ja, han er ude. Nej, det er ej. Kom her, du, kom her! Nej, du skød ham lige. Jeg er klar til at lægge mit liv om. Jeg er... Jeg er en god dreng. Jeg er en rigtig dreng. Okay, du. Ja. Hvad hedder det? Da du fanger ligesom dem, så må du vide, du... Altså, I kender jo sådan en anden, ikke? Hvem er en god dreng? Af de tre der. Kovacis! Ja, altså, lige ud over mig. Fuck, du er fedt, mand! Jeg kan ud og lege. Ja, du må... Okay. Okay, drenge, vi holder en turnering. Du, kom her! Jeg fik... Jeg ved, jeg måtte gå. Ja, okay. Okay, dreng, alle crouch. Ja. Og støj, Saki. Sådan, sko var ude, det var ham den flinke. De andre må blive derinde. Ej! Hvordan? Jeg vil ikke tage her kuglen for ham. Han kommer ikke ud igen. Han får din timeout, han er død på gangen nu, synes jeg. Okay. Nej. Jeg tager den stille og roligt. Okay. Nej, nå, der var du var inde i mig. Okay, alle crouch. Hvis der nogen, der rejser op, så bliver dræbt. Okay. Du lige rejser op! Jeg har ondt i lillefingeren. Kom så.
Næste gang, Kodas. Ingen, no mercy. Hov, du skal se, hvor jeg skal lige ned og lukke cellen og noget. Saber? Den er lukket. Er den? Ja, det kan jeg se herfra, din lille. Kom, get back. Hallo Saber, jeg tror så der er oversvømmelse nede i badet, men du må heller lige gå ned. Hvorfor må jeg ikke komme ned her i stedet for? Kovacs, led derinde. Led i det rum der. Led efter hvad? Kom, drenge, vi skal holde en lille turnering her. Okay. Lad mig gætte, er det moonwalk turnering? Nej, der er kun crowdfunding. Nej, fuck it. Stadig kun crowdfunding. Den anden vej. Ja, stadig kun crouch. Stadig kun crouch. Stadig kun crouch. Follow me. Can't touch this. Jeg kommer ned til jer, dreng. Der er crouch. Ja, vi croucher. Så kom her, den dejlige dreng. Den er vej, Saki. Det var lige før, var Saki. Jeg vil hen til jer andre. Han vil drukne os. Ja, du skal crouch, når han kommer hen. Han går ud. Crouch. Er det crouch? Dune? Ej, undskyld. Okay. Alt det her bliver dræbt. Alt oven i mig. Det går under mig. Og vi godt uncrouch. Vi skal stille os oven i dig, men hvorfor flytter du dig så? Okay, bliv med at stakke oven i mig. Hvordan? Hvad? Bliv med at stakke oven i mig. Er det ikke lidt ubehageligt? Er det der, hvad hedder det? Kongens efterfølger, eller hvad hedder? Ja, ja. What the... Nå. Okay, du gør det. Den er vej. Okay. Der er en knap. Nå, ja. Den er vej, drenge. Okay, drenge. Nu holder vi en turnering. Okay. Dune, vil du være med i turneringen, eller skal jeg bare komme og dræbe dig? Du kan ikke gå, ja. Jo, jeg gør. Okay, det er Crocs mod Saki først. Crocs and Crouch, jeg ikke? Ja, vi kan gøre det. Kom igen, stop! Det er en lille rebel. Ja. Ned fra scenen. Okay, vi har en fight her. Det er den, der slår den anden ud over. Det er den, der vil slå ud over. Jeg vil bare stå over i ringhjørnet og stå ved ham der filmer. Okay. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Du. Nå. Okay, så er det Kovacs mod Saki i finalen. Kovacs, han var... Jeg gider ikke, for du dræber mig bare. Sådan er det. Det er super. Skal man crouch? Nej, det var det ikke mere. 3, 2, 1, go! Den, der vinder, bliver min hjælper. Hvad med den, der taber? Han dør. Nej! Du er nu min officielle hjælper, Saki. Ja. Så er lundigt. Ja, så nu vil jeg gerne lige prøve noget, ikke? Ja. Tennis! Fyret. Yeah. Hvad? Har du fået noget til det der? Ja. Saki crouch. Ja. Stay here. Get over here. Saki, vil du ikke, eller Sebert, vil du ikke være venlig at lukke mig ud? Hold nu kæft. Hvad? Sebert, vil du ikke være venlig at lukke mig ud? Sebert. Det var en sang direkte fra hjertet til dit hjerte. Hvis du har sådan lidt. Hvad? Hvorfor er Crocs, egentlig? Nå, han er der. Nej. Så jeg tror bare, det er du. Drenge, kom lige ind i badet. Hvad? Kom lige ind i badet. Nå, nice. Hvad hedder du? Fuck it. Hey, vi har ikke sagt, du må vaske dig. Og men vi mener, jeg se først. Jeg skal bade igen. Alt det er sjovt. I got him. Sebert, har jeg tilladelse til at gå ned og tage et bad? Har du tilladelse? Ja, det må du gerne. Du stinker. Jeg stinker også, men jeg også gør ikke noget. Kan du ikke droppe nogle af alle de svære der, Sebert? Nej. Det er okay. Dune, stop! Jeg gør ikke noget. Stop! Jeg skal bare ind og spise. Spise hvad? Mad. I see. You see. We all see. Jeg tror... Af en eller anden grund, jeg tager bare et bad, Sebert. Ja. Ja. Du skal også i bad, du stinker. Dune. Jeg er der.
Men du er færdig. Hvad? Der er mad her! Ja, du skal ikke stjæle fra køkkenet! Nej, men jeg skal bare have noget at æde. Nej, du skal heller ikke. Jeg tror, at en eller anden grund af, at jeg har mistet min connection. Jeg tror, at en eller anden grund, at jeg ikke har noget overblik over folk, jeg er overhovedet. Se, hvad er jeg bag dig? Nej. Okay, jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg er sådan i ghost mode. Ej, lad nu være med at dræbe. Jeg havde 1 HP efter. Hvor godt er det der svært lige? Jeg er i ghost mode, jeg står lige ikke, foran ikke, jer. Ikke godt nok. Follow me. Well, Nu er du følger efter her. Så har vi en spurter. Kom. Ikke for noget, men Saki stikker af. Jeg stikker ikke af. Du kan hygge dig lidt med det samme tid, ikke? Hallo, Saki stikker af, han er ude i friheden nu. Hvad? Ja, han er lige stukket af, jeg sagde det til dig. Er han ude? Ja. Har jeg tabt? Nej, han er ikke ude nu, men han er godt på vej. Hvad? Come on. Come on. Get back, you fucking prisoner! Er der en af jer derinde? Oj, se bare det hvide flag! Ah, så tabte jeg. Yeah. Ej. Ja, der var der ikke så meget at gøre til. Jeg siger til det, altså, jeg kunne ikke styre dem. De var for gode. De var for vilde. De var rebelske. De var, ja, specielt kommet os. Simpelthen. Jeg var bare dejlig. Ja. Hallo, jeg er på vej ud fri. Men tak fordi I så med i første afsnit. Første episode. Ja, hvem første ved? Episode. Hvem bliver vi stærkt tilbage? Hvem bliver vagt næste gang? Jeg er ude! Dreng, jeg er udenfor! Ej, hvem var det? Det er Sajak sikkert så også, så det er sådan lidt lige meget. Hvordan kommer man ud? Jeg er nødt til at prøve at komme ud. Vil du ikke lade være med at skyde mig? Hvor er du dårlig, du? Du må ikke skyde en mand derude i friheden. Ja, yeah, I do what I want, man. Amo! Ja, men tak fordi I så med. Hey. Yeah.